Hej allesammen, velkommen tilbage til Calmlands. Vi skal jo lige vende os om og kigge på det flotte, flotte område, jeg har fået lavet. Gerne, det er græs her, det begynder at gro. Ej! Er nu det? Hvorfor er den nu væltet? Det går ikke. Ej, den står lige ned i et hul. Det er måske også lidt dumt. Ej, den står ikke ret godt der. Det gør den altså ikke. Hvorfor forstår den vælter i ny og næ? Så der. Vi prøver, om den står. Det kan jo være, den vælter lidt i blæsten igen. Nå, vores drivhus herovre er jo igen løbet tør, fordi jeg har spolet en dag. Jeg var en lille smule i tvivl, om jeg skulle spole en dag eller ej. Men vi var jo hen ved den 1. maj, og det betød jo egentlig, at vi egentlig kun var ved middagstid. Men jeg tænkte, at vi spoler en dag, og så kan vi jo prøve at se, jeg har været inde og kigge. Oliven, og det er jo juni, og vi er i maj. Det vil sige, at om en dag, så kan vi få en hel del mere for det her. Det betyder ikke, at vi ikke skal sælge noget af det i dag, fordi det kommer vi til at skulle. Fordi vi skal ud og bruge frygtelig, frygtelig mange penge. Og det skal vi, fordi det er den der af. Og ikke lige derfor, vi skulle bruge mange penge. Men det skal vi, fordi at jeg har lyst til at effektivisere det her mark. Brug, eller hvad vi nu kalder det, inden jeg begynder at købe køer. Vi skal have købt en kostald på et tidspunkt. Og den skal jeg jo have sat på mit jord et eller andet sted. Og jeg har tænkt på det hjørne dernede, fordi der er der sådan rimelig jævnt nede. Og hvis der ikke er jævnt, så kommer det nok til at koste det dobbelte, hvis vi skal landskabe. Og det bliver jo noget værd råd med, at den landskaber selv ind i de forskellige marker, og det bliver noget værd noget. Det har jeg prøvet før. Det er slet ikke så godt, nej. Så det vi skal nu skal vi op og købe. Ej, vi skal da have en maskine med. Fordi vi skal da sådan set ikke bruge vores lille kalkspreder mere. Den har en spredte bredde på 6 meter. Og vi kommer jo til, med det her precision farming, der kommer vi jo til at kalke rigtig, rigtig meget. Så derfor skal vi jo selvfølgelig lige have købt os en ny kalkspreder. Og jeg har ikke valgt en af de allerbilligste, skal jeg lige sige. Jeg har valgt en med en rimelig høj kapacitet. Og der lå et stykke træ. Og med en ret så kraftig spredbredde. Fordi jeg tror, når vi kommer lidt længere hen i serien, så er det måske en god idé at så bare kalke for eksempel de 4 marker, vi får dernede. Måske få dem kalket alle sammen på én gang. Og vi smider lige noget kalk der, fordi vi skal ikke sælge kalk. Eller vi skal ikke sælge det med i hvert fald. Og det ville være dumt, hvis pallen den spawner deroppe. Se, den her kalkspreder her, den er jo ikke ret meget større end en stor trillebør. Den skal vi have skiftet ud. Vi får selvfølgelig lige en skilling for den, når vi sælger den. Men det er ingenting i forhold til, hvad vi skal give for den nye. Så skal vi op og have købt nogle flere nye maskiner, men det vil jeg lige holde lidt tæt ind til kroppen endnu. Hvad det bliver for noget. Men det bliver lidt spændende, om vores traktor, den egentlig er stor nok. Det finder vi ud af. Ellers så må jeg jo lade den stå, og så har jeg jo en dyr maskine stående, til vi får en anden traktor. Men det får vi måske også i løbet af de næste par episoder eller 3. Vi drivhuset dernede skal vi have fyldt op igen, så vi kan få en hel masse gode penge ud af det. Og når vi så har, det kan vi lige prøve, og når vi kommer hen forbi juni og juli, så tror jeg, at vi venter med at ordne drivhuset indtil vi rent faktisk er, jeg vil ikke sige helt tilbage igen, men måske endda hen til februar og marts, inden vi begynder at fylde op. Fordi ellers så går jeg jo bare have ligge og køre frem og tilbage til det drivhus der, og så få lavet alt for mig. Det blev måske også lidt for nemt, hvis jeg bare kan fylde drivhuset op hver gang. Eller i hvert fald, at jeg bare kan køre ned og hente afgrøder og tømme hver gang, vi mangler. Så jeg håber, at jeg husker, at jeg ikke skal bruge den i overflod. Så må vi hellere fælde træ i stedet for, så få det kløvet og få det solgt. Det er måske lidt bedre. Men i hvert fald, så skal vi have den her solgt. Den kan vi ikke få mange hånd for. Vi har godt nok ikke brugt den ret meget. Den kan ikke være synderlig meget slidt, men et par tusind vil måske være et godt bud.
Den nye kalkspreder, den bliver altså også til gengæld helt lidt større, og den kører jeg over og ser, om jeg ikke kan fylde med det samme. Kommer også til at koste nogle penge. Men den kan vi jo bruge i hvert fald med en fuld tank, tror jeg, vi kan bruge den i ret lang tid. Jeg håber i hvert fald. Ellers så kan det være, at vi bare skal køre op og hente nogle læs med vores vogn. Så kører hjem og læser der, og så læser det derhjemme i stedet for. Så hvad kan vi få? Ej, vi kan da få 7.000 for den. Det var faktisk meget mere, end jeg havde turde håbe på, så det var super dejligt, at forhandleren han lige flottede sig. Men det er jo selvfølgelig, fordi jeg har bestilt en helt ny kalkspreder af ham. Så vil han jo selvfølgelig også gerne investere lidt i det gamle. Den kalkspreder, jeg så kører med, det er jo selvfølgelig et mod, jeg har fundet ind på nettet, og hvis der er nogen, der gerne vil køre med den, så ligger linket til det her mod, ligger selvfølgelig nede i beskrivelsen. Når videoen den kommer ud, vi skal have fundet fertilizer, for jeg kan sådan set også køre gødning. Det er den, der vi har haft, den er ikke ret slik. 28.000. Og jeg var lidt i tvivl om, hvad det her det var. Fordi fixed directional access. Så hvis jeg prøver at købe sådan en, så kan jeg køre den frem og tilbage. Og hvis jeg køber en, hvor der står moving directional access, så kan jeg faktisk også køre den frem og tilbage. Så jeg har, jeg ved ikke om, hvis jeg køber den sådan der, om den selv kan finde nogle sprøjtspor eller et eller andet. Der er ikke alverden, der egentlig ændrer sig nogen steder på den, når jeg går op og trykker, hvad jeg egentlig gerne vil have. Jeg kan ikke finde noget, der ændrer sig. Anden den glinser lidt hist og pist. Covers, det er så det tag, der er på eller præsending, det kan være lidt lige meget. Koster det ikke ekstra? Julefarven skal, ej, det skal ikke være sort, vi laver den grå. Nå, vi offrer 28.000 på det. Det er mange penge. 36 meter er den sprede. Og det er sådan set egentlig rigtig fint. Fordi så skal vi ikke ret mange gange hen over vores jord, inden vi egentlig er færdige. Jeg tror måske, at det er det her med de her aksler her. Dem kan jeg da også køre frem og tilbage på den her. Vi ser, om vi kan få dem ind, så de kører inde i sporene på traktoren. Det gør det der. Det er måske det bedste. Det kan være, den vælter nemt, så det ved jeg faktisk heller ikke. Så zoom nu. Zoom ud. Tak, så jeg kan se, hvad jeg laver. Sådan. Ja. Det er lime. Hvorfor? Den kan også gøde. Jeg synes nok, at der stod, at den også kunne gøde. Det går bare super stærkt. De vil bare sælge noget i en fart, dem her. Det kan jeg lige så godt bare sige. 2699. Det var faktisk billigt. Det er nok noget af det billigste, man kan købe. Det er kalk. Nu skal vi ned på den mark, som vi egentlig har sået. Og have det her spredt. Og så skal vi rent faktisk herop igen, når vi lige har været inde og kigge. Og ej, nu tror jeg måske. Det skal jeg simpelthen se, om jeg kan vende mig til at gå herind og kigge. Der er jo ikke rigtig noget herinde, vi kan bruge. Det der, det er en. Ej, der er ikke noget, vi kan bruge. Jeg skal vende mig til at gå ind og kigge på brugtmaskinen. Det er jeg ikke frygtelig god til, jeg lige sige. Nå, jeg drøner ned på marken, og så må vi jo se, om jeg så nogenlunde kan finde afstanden ud til, hvor den her den spreder til. Vi skal nok kun ned og så tilbage en enkelt gang. Tror jeg. Så mark, den er nok ikke ret meget mere end 72 meter bred. Det er lidt spændende at se, hvad den her nye spreder her, den kan. Ej, jeg skal nok køre et par gange mere, end jeg lige regner med. Det der, det er ikke 36 meter, der. Hvorfor er det lige, den skriver, at den kan sprede 36 meter, når jeg ikke lige føler, at den kan det? Det var sådan set ikke ret meget bredere, den her, den spreder. Der var en eller anden knap, man kunne trykke på en gang. Kunne man faktisk ændre den? Det kan man nok ikke lige på den maskine her. Nå, det er også ligegyldigt. Nu har vi købt den. Det var måske lidt spild, at den spreder måske 36 meter bagud, men det er i hvert fald ikke 36 meter i bredden. Det kan jeg lige så godt sige. Det er det bare ikke. Hvad står der? Nej, der står ikke noget om, at jeg kan ændre bredden. Brede bredden. Det var mystisk. Det har man da faktisk kun. Hvis vi lige sætter den over på traktoren. Nej,
Kan vi heller ikke. Nå, det er jo lige meget. Vi får i hvert fald lige det her kalket. I en fart, inden vi skal have lavet nogle penge. Men den kalker faktisk egentlig fint. Ej, sådan set ikke gør så meget i det. Og lige vi kører ind på en anden mands mark der. Og vender. Og kører over igen. Og se om det er foran nok. Det tror jeg måske det er. Kommer herover. Sådan. Jeg er lidt skuffet over, at den spreder så langt bagud i forhold til ud til siden. Og ikke lige det, der stod i brosyren, kan jeg lige sige. Nå, jeg kan også se, at det så laver også lige lidt held i dag. Som vi ser, man lige får taget til sidst. God ved det er, at hvis jeg kører hen over noget, som jeg rent faktisk har kalket, så kalker den simpelthen bare ikke, hvis den ikke mener, at det trænger. Ja, så stopper den. Så den der helligdag, den kan jeg sådan set ikke engang tage. Nå, vi kører bare herover og starter så. Og så kan vi egentlig godt lige lukke den der op. Den skal vi ikke bruge til så frygtelig meget. Bare pilot på. Den. Ja, den bruger faktisk ret meget på den mark her, men den har jo sådan set egentlig heller aldrig rigtig fået noget kalk. Så det er jo nok egentlig klart. At den godt, jeg har allerede brugt 3.000 liter, så jeg skal nok op og have den fyldt op igen. Åh, det var ikke lige min plan, at jeg skulle det. Min plan var egentlig bare at køre et enkelt træk ned, og så vende rundt, og så køre et enkelt træk op igen. Og så skulle jeg egentlig have været færdig. Og pyt med det. Jeg for lige kalke færdigt, det kan være, at jeg skal op og købe et læs mere til de 2600, eller hvor meget det nu bliver, og det må jeg jo så lige gøre. Så spænder vi op til forhandleren igen, og ikke op til forhandleren, men vi spænder op og får solgt nogle paller. Ej, det her får jeg hernede, det er måske lige lille nok, men må det ikke lige, det går den her gang. Så ved jeg da til næste gang, at jeg lige skal være en lille smule mere opmærksom på at lave forager lidt bredere. Så skal vi egentlig bare lige tilbage igen, og så håber jeg, at den kan tage den lille strip, der er op her. Jeg har jo sådan set ikke rigtig fået noget. Må vi lige se, om det er nok. Det var det. Vi tager jo til synligheden ikke de små helgedage. Jeg ved ikke, om jeg kan justere, fordi jeg synes egentlig også, at jurerne herinde, de sidder frygteligt tæt sammen. Kalker den så ikke. Gjorde den så der. Ja, der er noget derinde, der ikke lige får, men jeg tror nu altså, at det hele er dækket alligevel, når vi går ind og kigger på mappet herinde. Det kan vi gøre med det samme. Og så skal vi op og kigge på den der, så skal vi hernede og kigge. 49. Det er så fordi, at der er noget her, der ikke har fået. Nå, vi skal lige kigge på pH'en. Den er jo sten ned fra gul rød og så op til grøn. Den kan sådan set egentlig godt tåle lidt mere nogen steder. Men jeg tror, hvis jeg hopper ud og tager en hurtig spurt hen over marken, så tror jeg, at den fortæller, at den er i orden. Ja, 65, 67, ja. Jamen, den har givet det, den skulle. Det er derfor, marken den har forskellige farver. Og gødningen var sådan set egentlig også perfekt. Vi brugte lidt over det halve, så har vi jo noget til over, så det er jo sådan set super godt, vi har det. Fordi vi skal jo bruge rigtig meget af det. Det kan godt være, at jeg på et tidspunkt, hvis min frontlæsser den kan løfte, at jeg rent faktisk bare lige kører op og henter et par læs og smider i et par bunker, så jeg kan læs med en frontlæsser i stedet for. Så nu har jeg jo sådan set egentlig et problem med at få den her sat ind. Jeg har ikke rigtig noget skurværk til det. Og vi må lige se, hvad vi kan finde her. Du kunne selvfølgelig også lige... Og ja, så kan vi lige så godt gøre det. Nu fjerner den selv load.
kan vi lige så godt tage det der. Vi kan egentlig også, dem herovre tror jeg faktisk ikke, at frontlæseren kan løfte op i alligevel. Dem kan vi egentlig også lige så godt bare få læsset. På den nemme måde, ved at køre ind ved siden af, så tryk på en knap. Kommer vi over halvdelen igen. Det er sådan set egentlig fint, at vi gør det. Fordi så er der jo nok nærmest til en mark mere. Der kommer jeg der overhovedet ikke rundt uden at køre ind i frontlæsser eller nogen ting. Jeg er helt op ad sækken. Sådan. Klipper vi lige lidt billigt om ved det igen. Hvor skal vi sætte den her henne? Den kan jeg jo selvfølgelig sætte ind foran den lille gødningsbredder. Lige nu, der er jo faktisk plads herinde, hvis jeg lige lægger det lidt i lag. Eller sætter det lidt i lag. Den lille vogn der skal vi egentlig også op og have solgt. Den kan vi sådan set egentlig bare lige tage med det samme. Sammen med et par af de andre maskiner, vi skal op og have solgt. Sådan, den kan vi sætte der. Så lige nu der skal vi have læsset en masse paller. Nu skal jeg lige prøve at regne ud, hvad vi egentlig står og mangler. At vi står faktisk, vi skal have læsset 30 paller. Ja, alle de paller, der står hernede, vi rent faktisk skal have fat i. Plus vi nok skal have solgt et læsfuld. Og det er fordi, at nogle af de der lidt større maskiner, vi skal have, de koster kassen. Og det er jo nærmest en henudsendelse af, hvad vi lavede sidste gang. Noget af det. Men i dag, der blev det bare med en lidt anden maskineri. Lidt større. Og måske jeg sætter den på den her måde. Der. Og for dem, nej, jeg starter egentlig herhenne. Ikke med at lidt lige meget, om jeg sætter den på den ene eller den anden måde. Jeg burde kunne stå tre ved siden af hinanden. Foran er der så også lige nogle flere. Det gør jeg egentlig ikke så meget. Går lige lidt ned i fart, for ellers så kan jeg slet ikke styre det her. Sådan, så kan vi egentlig bare lige tage en mere sat op der. Så må vi lige prøve at se, om de ikke kan stå tre ved siden af hinanden. Fordi sidste gang... Jo, det havde jeg egentlig måske også sidste gang. Det havde jeg. Jeg får læsset alt, hvad der kommer, og alt, hvad der spawner, og så skal vi op og have det solgt, så det kommer til at tage lidt tid med den her traktor at komme derop. Så jeg er tilbage, når vi er på vej ind til sellpointet, hvor vi skal have solgt de her dejlige druer. Her er jo faktisk meget mere, end jeg lige havde regnet med, der ville være. Nu skal jeg lige have stropperne af, inden jeg kører ind den her trigger her. Jeg vil helst gerne lige så langsomt ind, så vi kan komme af med det hele på en gang. Sådan. Det går jo vildt hurtigt. Ja. 97.990 på selve varen. Og 1763 i environmental score. Så det var... Jeg havde frygtet, at jeg ikke havde penge nok. Så der er ingen grund til, at vi rent faktisk... lige... får solgt nogen oliven. Så vi kan egentlig bare lige køre... Vi kan holde her. Sådan. Så skal vi ind og købe. Og der er nok nogen, der allerede har gættet det. Vi skal have en ny slåmaskine. Og det er ikke sådan en der. Jeg har tænkt mig at købe den her. Den er kæmpestor. Den her, den er ikke. Det er for noget. Ej, det ser da fint ud, det der. Det skal vi da have for de 200. Det har vi da råd til. Ja, vi skal jo spare på pengene, men jeg synes alligevel, at den her kan vi ikke lave noget som helst om, så det er jo bare at købe. Jeg håber, jeg har købt den anden og ikke lege den. Nej, ikke vel. Nej, jeg skal ikke lease maskiner. Det skal købes det hele. Så nu kan vi lægge det her i swath. Ja, det er lidt svært at sige, faktisk. Det, der er min udfordring lige nu, det er, og det fik jeg så heller ikke lige vist, det er, at vi kan lige se, hvad vi selv har. Vi har sådan en fin traktor der. Den har 240 heste. Så har vi jo lige at købe en slåmaskine, der kræver 90 heste og 200 heste. Så umiddelbart så er vores traktor ikke stor nok
Så er spørgsmålet bare lige, om jeg har gabt over for mig et. Men det, som den er tung. Det, som jeg synes, jeg kan få ud af det her, det er, at når vi laver en silageballer, det kommer vi jo til at lave en del af. I hver gang vi køber et nyt stykke jord, så er der en frygtelig masse græs, som skal slås. Og det har jeg jo tænkt mig at gøre, og lave det til en silage. På et tidspunkt skal vi også have lavet noget hø, men det er ikke så frygtelig meget, vi skal have lavet. Så det bliver nok verdens mindste høvænder, vi køber. Fordi det er kun til køerne. Fordi dem skal vi have. Jeg er blevet sluttet mig for, at der er rigtig mange, der har skrevet, at jeg skal have køer. Så det skal vi jo selvfølgelig have gjort. Eller have, hedder det jo. Den her, den kan... Grunden til, at jeg lige netop valgte den her, for jeg fandt faktisk en super, super lækker klas, som skulle kunne lægge det i et swath, sådan at vi kan køre og presse direkte efter den her. Ja, det virkede ikke, som det skulle. Jeg kunne godt få maskinen til at ændre stilling og klap og hvad det nu ellers lige var. Jeg kunne ikke få den til at gøre det, som den skulle. Om det er Mavet, der gør det, eller om det er en mod, jeg har, eller om det simpelthen er det mod, som jeg var inde og finde, der gjorde det. Det ved jeg ikke. Men i hvert fald så valgte jeg den her, selvom den er dobbelt så dyr og noget tungere at trække. Og nu skal vi have fundet ud af, hvad for et stykke jord vi skal have hernede, fordi vi skal rent faktisk have slået to stykker. Vi skal have hernede, skal vi have slået, og så kan vi lige så godt slå det stykke deroppe også. Og så er jeg nok nødt til at finde ud af, hvor jeg skal have min ensilageballer liggende hen, så jeg ikke har 10 liggende der, og 20 liggende der, og 15, og jeg ved snart ikke alt hvad. Så det vi kunne gøre, det var... Vi kunne køre herned, fordi hvis vi i løbet af kort tid skal have en kostal, kommer den nok formentlig til at ligge herovre. På det stykke derovre. Og så er det jo sådan set egentlig rart nok, at vi har taget det meste. Vi skal lige have... Hvor er det forkert, jeg har markeret? Hvad skete der nu? Åh, swath derind. Der er flere forskellige ting. Det er nemlig Ctrl-Y. Så laver den det her. Meget nød. Så ved jeg ikke, hvor meget min traktor den i virkeligheden larmer. Det lyder faktisk, som om den larmer frygteligt. Det må vi lige prøve at kigge på, om det bliver alts, eller hvad det gør. Ned med den. Kører lidt frem. Åh, den sænker hurtigt. Hvis den så også bare bliver ved med det, så vil det jo være rigtig fint. Se, nu sparer jeg jo en arbejdsgang, fordi nu kan jeg jo slå det stykke her. Og så kan jeg køre direkte bagefter og presse. Så hvis jeg nu havde en presser med wrapper på, som jeg skal have, så vil det her gå frygtelig hurtigt. Jeg har så lige et mod inden, som man lige kan se deroppe i toppen. Real Mover. Og så den, jeg kan tynde den off, så den er jo sådan set egentlig tændt nu. Det er det, der gør, at jeg kan fælde de her små træer her, eller buske, der står i kanterne. Det stykke derud til, det er faktisk med vilje at lige lade det stå. Så har vi ligesom afgrænset, hvor marken vi egentlig går til. Måske slet ikke så smart lige at køre i sådan en stor bue dernede. Det kunne blive noget værre noget at køre pres. Og det må jeg lige huske hernede, at jeg må dreje blødt. Jeg tror ikke, det tager træ så frygtelig langt. Vi kører 19. Åh, kan vi køre stærkere? Det kan vi. Nå, det er jo imponerende. Det er mildst talt imponerende, hvad den her gamle New Holland den præsterer med den her slåmaskine. 22 i timen. Det er overhovedet ikke planen, at den skulle kunne det. Nu må man gerne løfte den værst også. Vi skal nu lige køre en omgang mere, inden jeg begynder at køre bare frem og tilbage. Den sænker hurtigt. Det er jeg altså glad for. Den løfter så bare ikke så frygtelig hurtigt. Det er jeg lige knap så glad for. Det måtte den egentlig også gerne have gjort. Det kunne godt være, når vi kommer herned i rent faktisk bare skulle løfte den og så bakke rundt og så få det gjort ordentligt med det samme i stedet for at springe let og elegant over. Desværre. Ah, det kan jo egentlig være lidt lige meget. Ja, nu kører jeg lige frem, fordi så
hvor vi lige nåede det her taget med, som vi ikke havde. En gang mere i forhæret. Jeg kunne selvfølgelig bare køre ud på min mark derude, men det vil jeg ikke. Den er nysået, den er nykalket, og den skulle gerne give 99% udnyttelse, eller hvor meget den var. Kan jeg også være, at den giver noget mere? Jeg går og kigger. Kan vi se? Ja, 99 giver den. Derfor giver 5,7 tons per hektar, så giver den 5,6 tons, så jeg ved ikke lige, hvorfor. Jo, det er sådan set, fordi jeg ikke har bragt huset den endnu. Men det kommer vi jo til næste gang. Når vi får det høstet, der er der nu, så kommer vi til at skal bragt hus. Sådan skal vi sådan set også have fat. Men så er det begynder at blive en lille smule sjov, fordi jeg tror nok, at jeg kan huske, at jeg har set, at der er nogen, der rent faktisk får et stykke over 100% udnyttelse ud af deres marker. Det vil vi jo rigtig gerne. Jeg føler lidt, det her det er lidt bredere end mit gamle sæt. Og når 10,1 den her, mit gamle sæt, var det ikke kun 8,1 eller noget. Men det er ikke altid, vi skal lægge det i rough. Nu fik jeg det oven i købet sagt forkert. Fordi når vi skal lave hø, så skal vi bare have det spredt, så skal det vendes en enkelt gang, og så skal vi have det presset selvfølgelig, men det er et lille stykke ude i fremtiden, inden vi kommer til det. Jamen det går jo nærmest som leg. Lige her i hvert fald, hvor vi kan køre så stærkt. Men derfor tror jeg nu alligevel, at vi skal have os en større traktor inden alt for længe. Fordi med de penge, fordi når der ligger, du kan ikke engang huske, hvad vi tjente på druer der, men der ligger der i hvert fald for, ja, vi tjener næsten 100.000, der ligger for lige så meget dernede i oliven, cirka. Så det kunne være, at vi allerede i næste episode kan have sådan en større traktor. Og jeg har fundet en. Det kræver så, at vi beholder John Deere. Fordi den jeg har fundet, den kan der så ikke komme frontlæs på. Det kan der så heller ikke på den her. Jeg fandt en til at starte med, men den kan kun komme op på 200 heste. Den vil jeg altså rigtig, rigtig gerne have haft. Det kan vi prøve at kigge på, når vi køber en ny traktor. Jeg vil ikke røbe det hele med det samme. Nå, 3-4 gange frem og tilbage, og så skal vi op og have slået vores egen gamle græsmark derop, som forhåbentlig kommer til at give rigtig, rigtig meget den her gang. Så er vi nok måske nødt til at fylde noget i vores drivhus dernede, og for at få lidt bedre udnyttelse ud af det, vi kan tjene nogle penge på det, fordi hvis det er en af de sidste gange, vi skal have den fyldt op, så skal vi have det gjort. Men jeg er snart færdig med den mark her. Jeg tager en mark mere, og så finder vi selvfølgelig på en ny opgave bag. Helt som leg kan man nok ikke ligefrem påstå, at det er gået, i hvert fald ikke derovre, hvor det er gået en lille smule opad. Fordi der er en ret store problemer med at række. Men Monique, hvis vi over sådan en traktor med lidt flere heste, tror jeg måske, det kommer til at gå lidt nemmere. Jeg får ikke en traktor med langt over 300 heste. Det synes jeg, det vil være fros i vores lille gård. Men vi skal da op i nærheden af de 300.
så kan vi da måske trække den her med 22 både op og ned. Det tror jeg nu ikke, vi kommer til. Men kan vi da bare holde en rimelig hastighed? Og det har egentlig ikke taget ret lang tid, uanset hvad. Den har klaret det super fint. Den her. Lidt mindre traktor, vi bruger til det. Og det er bare effektiviseret. Jeg har ikke følt det her. Det har taget synderligt lang tid. Hov, det var den, der jeg skulle trykke på. Nej, hvad laver den nu? Den er sådan. Så kan vi sådan set godt prøve at se, om vi ikke kan gøre arbejdet rigtigt den her gang. Ingen grund til, at vi kører med den bagerste nede, når vi egentlig kan klare det med den forreste. Jeg håber i hvert fald, vi kan. Og op med den. Sådan. Så skal vi have det her sat et eller andet sted. Kom til egentlig et godt spørgsmål, hvor vi skal sætte det her nu. Vi er jo nok nødt til at køre herned og se, hvad vi kan gøre. Vi skal lave en lade hernede. Det kunne vi jo sådan set egentlig godt gøre. Jeg synes bare, området hernede er så fint. Nå, vi skal stå op langs med derovre. Så kan vi egentlig have vandvogn og sådan ting stående. Det kunne egentlig godt være, at det vi bruger hernede, at det var det, vi skulle have stående. Og jeg slukker lige traktoren, så skal vi lige ind og prøve at se, hvad der findes herinde af shit. Her, det står den på. Har jeg nogen? Ej, jeg har kun de der. Det synes jeg ikke. Så er der noget her, som egentlig hører til Carmlands. Ej, den er måske også så stor at forstå den hernede. Dækker vi huset? Hvad gør vi? Vi er nødt til at skal have et eller andet. Så kan vi ikke komme ind bagved. Så skal den helt herhen. Så dækker den i hvert fald huset. Det skal den ikke. Hvad med den der? Kan den nok slet ikke gå ind, den her? Nej, det kan den ikke. Den er for høj. Så var den vel også til den her, så ja. Den er for høj. Den kan ikke gå ind. Nå, det havde jeg ikke lige overvejet helt så frygteligt godt. Den er også for dyb. Så er det bare, jeg skal have en 3-4 rækker stående. Nå, vi glemmer lige det med det skur, der lige nu, og så overvejer lige, hvad jeg gør. Om vi simpelthen tager noget af den mark, som vi lige har ordent. Ja, så vil den så lige klappe ud, men det er sådan set også lige meget. Vi sætter den bare hernede. Og får den pillet af. Og den her, den sætter vi egentlig bare lige over ved siden af. Det skal vi jo snart bruge igen. Jeg synes, det er mange penge, vi har brugt på det her. Men det er altså et rigtig godt køb, for jeg har ikke følt, det har taget rigtig lang tid, det vi lige har lavet. Så ned med den. Og få den spændt af. Sådan der. Så har vi en frygtelig masse maskiner, der skal sælges. Og jeg skal lige se, om vi skal sælge dem først, eller om vi skal få fyldt lidt i den her igen. Vi mangler materialer. Vi har 44.000 liter oliv. Det er mange. Og vi kan da gå herind og se, hvad vi skal bruge. Vi skal bruge... Ja, det er herbicide. Vi skal egentlig have lidt af det hele. Var det ikke 10.000? Var det ikke less, jeg tog sidste gang? Hvor er det bare? Hvis jeg nu kører 2 less herned. Det tror jeg, fordi det er, hvis og så frem, at vi beslutter os for, at det er sidste gang, vi ordner det, så er det måske det bedste at gøre. Sådan. Og det er jo faktisk, ja, det er en gentagelse af, hvad vi gjorde sidste gang.
Men det tror jeg egentlig, at vi skal være lidt ligeglade med. Vi skal have tjent nogle penge, og vi mangler, og vi skal have en anden majtasker med alt det markværk, vi har her. Og vi skal have... Jeg kunne rigtig godt tænke mig en anden presser. Så vi ikke skal til at ligge og køre med både presser og forrapper. Så jeg henter to læs af hver. Den liquid fertilizer, der kan vi så til den nøjes med et læs. Det kan vi lægge oven på hinanden. Og det så vi jo, hvordan vi gjorde sidste gang. Så jeg tror lige, at jeg nubber de læs her selv, og så er jeg tilbage, når vi... er ved at få læsset det sidste liquid fertilizer af. Så er vi lige ved at tømme det sidste. Det bliver kæmpe stort, det her. Det gør det. Jeg gik over gevind. Jeg kunne slet ikke styre mig. Jeg synes, det her det var det mest fantastiske, der var sket for gården. Det lille bitte men, det var sådan set egentlig bare, at jeg holdt jo ikke lige øje med, hvor mange penge jeg havde. Så da jeg havde været nede med to læs, så sæd, så havde jeg jo faktisk ikke alverden med penge tilbage. Så det jeg var nødt til at gøre, det var... vi skal have den morgen, der er med, tror jeg. Det jeg var nødt til at gøre, det var at køre hjem og hente to læs oliven og få dem solgt. Så i stedet for at have 44.000 liter, så har vi rent faktisk kun... er det... To læs mindre, det er 25.000 mindre, så vi... har ikke så meget, som jeg egentlig havde håbet på. Men vi skulle gerne kunne generere en hel del. Jeg har allerede lavet en palle. Så det er flot. Det går super, super stærkt. Jeg tror allerede i næste episode, så står der allerede en hel stribe der igen. Nå, vi skal op og have læsset. En frygtelig masse maskiner, vi skal have solgt. Det kan vi lige så godt gøre. Vi lige så godt køre på dem solgt med det samme. Hvis vi kan have det hele. Og det læser jeg jo bare lige i et snuptag. Jeg tror, vi kan have det stort set det hele på den morgen her. Det bliver sådan lidt stablen oven på hinanden, fordi vi skal jo have... Vi skal have mange maskiner. Nå, jeg finder det frem. Det kan egentlig godt være, at hvis jeg ikke kan få den her til at sprede bredere, end den er, så sælger jeg den igen. Og køber en anden. Fordi det kan være lidt lige meget med, om... eller har jeg kigget helt forkert? Det synes jeg jo ikke, jeg har. Der står der 36 meter. Og jeg har ikke kunnet få den til at sprede bredere. Det ved jeg ikke, om der er nogen andre, der kan. Om der er et eller andet, man kan gøre om det her, om det egentlig kan køre til siden, eller hvad det kan. Ved jeg ikke om... nej, det kan det ikke. Det er fastmonteret herinde bagved. Så det kan det ikke. Hvis der er nogen, der har en idé om, hvordan man får den her til at sprede noget bredere, så vil jeg gerne have en kommentar, for jeg aner det ikke. Hvis jeg ikke kan få den til at sprede bredere, så bliver den solgt. Og så finder vi på noget andet. Jeg får læsset alle de maskiner, som jeg føler, vi ikke har brug for, og så vender jeg tilbage, når jeg er ved at være oppe i shoppen. Så er noget langt om længe herop. Det her, det drejer simpelthen helt af... til, og så er der nogen, der tænker, ja, men så løsner lige stropperne. Det hjælper ikke frygtelig meget, kan jeg sige. Lidt hjælp det, men jeg har prøvet hele vejen heroppe og se, hvad jeg lige kunne gøre, men jeg kunne ikke gøre alverden. Se, nu er der noget med, at den her traktor, den drejer jeg ikke så skarp, at jeg kan vende herinde, uden at skal bakke, så må vi lige gøre det jo. Det blev en anelse mørkt. Det er ikke så tit, vi lige spiller i mørke. Så vi skal ud og have det her solgt og se, hvad vi kan få for det. 1570, ja, det var ikke alverden. 38,85, det var heller ikke. Og 29,75, det var... Ja, det er det, hvad man kan forvente, når man køber gamle maskiner. Og ikke noget som helst på den. Så vil lige have næste vogn sat på. Og er det bakket derned? Er det så et skur? Nej, det er det ikke. Jeg skal ind, når jeg har fundet noget maskinhus. Og nu kan I se, nu sælger jeg jo rent faktisk min presser og min brabber. Det betyder, at jeg er tvunget til at skal ud og have hentet noget nyt et eller andet sted. Presseren, den kan vi få 25,39 for.
Det gør vi der, og den her kan vi få 17.500. Yes, sir. Tak for det. Det var godt. Så har vi da lidt penge på kontoen igen. Men vi skal også bruge nogle flere. Vi kan lige prøve at gå ind og se, hvad sådan en in-game presser, den koster. Der kan wrap. Ja, 100.000. Den koster 78. Den kan 125. Det synes jeg... Ja, det kunne vi jo måske egentlig godt ved at spare nogle penge. Vi sparer 20.000, men det ville jo egentlig også være rar nok, når vi begynder at lave noget halm. Og noget hø, at vi kan lave dem lidt større. Det ved jeg ikke nu. Det kan være, at der ligger noget helt andet sjovere på nettet, som vi skal lige prøve, fordi vi skal jo helst gerne have nogle mods med, i stedet for kun at spille med in-game. Eller det gør jeg heller ikke kun. Jeg bruger faktisk i det hele taget mange mods, synes jeg. Nå, jeg tager den lige ned tværs over markerne her, fordi det er ved at være mørkt. Vi kan lige se, om der er noget ordentligt projektør. Så blev der dagslys, skal jeg love for. Det fungerer ret godt på sådan en traktor, jeg kan lige sige. Vi skal egentlig bare hjem. Vi når ikke mere i den her episode. Vi har også nået meget. Vi har brugt en masse penge. Jeg har fyldt et drivhus op med alt for meget. Faktisk mere, end jeg har råd til. Lige umiddelbart. Vi håber, at det giver et godt afkast. Som jeg ved ikke, om vi skal sælge det hele på en gang, når vi kan få mest for det. Eller om vi rent faktisk skal vente med noget af det. Det ved jeg ikke helt endnu. Hvis vi sælger det hele, så får vi jo... Jamen, vi får vel et par hundrede tusind ud af det. Men vi skal, hvis vi skal have en presser og en ny traktor og en kostal og nogle køer og lidt af alt muligt, så kunne det måske godt være, at den bedste idé var at sælge det hele på én gang. Det må jeg lige finde ud af. Skriv en kommentar, hvad I synes, jeg skal gøre, om jeg skal sælge det hele. For I kan godt se, med alt det græs, der ligger lige nu, så er vi ikke over det to gange mere. Det kan være super godt, hvis vi kun skulle over det to gange i alt med vores nye flåmaskine og vores nye asser, som skal kunne rappe ballerne. Jeg drøner ned med det her, og så slukker jeg selvfølgelig traktoren og lyset, og så når vi ikke mere i den her episode. Og med det vil jeg selvfølgelig sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Vi ses i næste episode. Hej så længe.